Åh oh, nej, er du kommet til at spille kaffe eller anden væske ud over din computer? Bare rolig. Med TechSafe smarte maskine kan din computer blive renset for væske lynhurtigt. Du redder dine filer, og du sparer miljøet for hele 386 kg CO2. Læs mere om væskerens via linket nedenfor, eller kom forbi os hos Admire på Tønsbakken 3 i Skovlunde. Vi ses!